Hej, mit navn er Bjørn. Jeg arbejder her hos Ea Biler. Lige nu har vi et rigtig godt tilbud på Toyota Yaris Hybrid. Vi sparer nemlig 10.000 kroner på udvalgte modeller. Det fede er, at de er til hurtig levering også. Udover selvfølgelig bilen, tilbyder vi også attraktiv finansiering og bilforsikringer og serviceaftaler. Skulle I have lyst til at komme og se og prøve bilen, så er vi klar til at tage imod jer i vores afdelinger, som er i Helsinge, Frederikssund og Hillerød. Tak fordi I kiggede med, og rigtig god dag til jer alle sammen. Hej.